sammen. Hvis jeg er medlem af Langer-familien inde på Facebook, så ved jeg, at min gode Mads-veninde Anne Julie Langer har lavet en tag, der hedder Langer Tag. Og Anne Julie, hun har lavet sin version af det, som jeg vil linke ned i beskrivelsesboksen. Og nu er min tur til at lave min version af det. Så jeg håber, I vil nyde at se videre. Jeg har været fan af Mads siden august 2013. Jeg blev fan af Mads, fordi han var med i programmet Top of Poppen, og han var så meget med på jorden, og hans stemme var amazing. Jeg blev fan af Mads, da han var med i programmet Top of Poppen. Han var en meget med på jorden version, og hans stemme var fantastisk, og jeg blev virkelig betaget af ham, fordi han virkede sig sådan et godt menneske, og ham ville jeg gerne høre mere til. Den allerførste sang, jeg hørte Mads, det var Overgivet mig langsomt. Jeg blev fuldstændig betaget af den stemning, der var. En større sang, ligesom var blevet bygget op af, og man følte ligesom, man sad i det samme rum som Mads, og man ligesom kunne sætte sig ind i den følelse, at han havde, da han skrev sangen. Men det kunne man jo ikke, men man følte sig bare ligesom i et med ham på en måde. Så det var meget smukt. Symfoni synger på mine læber. Jeg har været til koncert med ham en gang, og det var i Tivoli Friheden. Og jeg skal også til koncert med ham her den 13. august i Silkeborg. En tankestreg kan vise vej tilbage. Min første Mads-koncert, den var rigtig magisk, og man følte sig ligesom en del af hele den familie, selvom det var den første koncert, man var til. Og det er connection, der ligesom har publikum, når man står deroppe på scenen. Den er meget smuk, og den er meget... den følelse, som giver os, den værdsætter jeg rigtig meget. Jeg har desværre ikke Jeg har desværre ikke mødt Mads endnu. Altså Mads' musik, det betyder jo en del for mig med hverdag, i og med, at der altid er en sang, der passer lige præcis til ens humør. Hvis man er trist, så finder man sådan en stille og trist sang, som der giver mening for en den dag, og som er glad for, hvis der man lige lidt noget til heartbreak. Altså den mest betydningsfulde sang for mig, det må jeg nok indrømme, at det overgiver mig langsomt, i og med at den ligesom er på dansk, og jeg føler, at jeg mere kan sætte mig ind i den situation, hvis sangen er på dansk. Jeg tror, at mine forældre de synes, det er super fedt, og jeg har et idol, jeg går op i, og de ved, at jeg støtter Mads 110%, og jeg altid være der for dem. Og så er jeg også rigtig god til at fake det over. Altså nu snakker jeg lige lidt med min veninde Julia, og hun sagde så, at du er da klart fangået fan, så det må jeg nok være. Men samtidig synes jeg også, at jeg er lidt en dedikeret fan, fordi jeg altid støtter op om ham, og jeg er altid værd for ham, og han skal vide, at han altid har også fans. Jeg synes, at han skulle lave nogle konkurrencer om noget meet and greet, eller et livestream, hvor han så kunne svare på nogle af alle vores spørgsmål. Jeg har desværre ikke givet Mads en gave nu, fordi jeg desværre ikke har mødt ham. Men det kan da være en dag, jeg lige skal finde på et eller andet kreativt til ham. Du siger det er kreativt. Nej, det tror jeg så ikke. Hvad skal der for, at du lige ser kreativt? Ej, fuck. Mit bedste minde Mads, det vil nok være den første koncert, fordi det er simpelthen altså magisk. Magisk, og det er noget, jeg altid vil huske.
Jeg har 2 ting, der er rigtig vigtige for mig at takke Mads for. For det første er han virkelig vist så meget ydmyghed over for os, hans fans. Og for det andet, at han bare er den, han er. Det største drøm med Mads, den er lidt personlig, fordi at de fleste ligesom ikke vil kunne sætte sig ind i det. Men så må jeg måske ved til at stille en kørestol, og det har jeg gjort stort til hele mit liv. Så min største drøm med Mads, det ville nok være, at jeg en dag kunne komme gående hen til ham. Altså i stedet for at komme kørende i en kørestol hen til ham, at jeg så gik hen til ham. For det ville bare være ret vildt for mig, at Mads han kunne være med i det øjeblik. Og det tror jeg egentlig også selv, at Mads han ville sætte meget pris på, at han fik lov til at opleve det. Så det må nok være min største drøm med Mads. Det var egentlig alt, hvad jeg havde tænkt. Og jeg håber selvfølgelig, at I selv prøver at lave det her tag. Og så husk at linke det på Langer-familien. Og så håber jeg selvfølgelig, at I nåede at se med. Ha' det godt. Hej. Kan I have det rigtig godt? I må have det super godt. Hej. I må have det rigtig godt. Ja. I må have det. I må have det rigtig godt. Tjus. I må bare have det rigtig godt, og så ses vi måske. I må alle sammen have en super dejlig sommerferie. Hej. Og så må I alle sammen have en super dejlig sommerferie. Hej!